helvede, det er ikke godt, der er to. Hallo, Ulvas, hvor er din vejledning hen, hva'? Ej, det er i orden noget. Til den, Magnus! Ned med de svin! Hey! Svinestøj! Svinestøj! Det er første gang, vi er bagud. Nu er det fandme op på den rigtige side! Hvad laver du? Nej! Kom igen! Det er ikke færdigt for den fede dag, den synger. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er jo fandme have en dopingtest. Det er top til nogle retarderede. Nu bliver jeg lige nødt til at fortælle, hvad der er. Ved du, der var fra fjerde og sidste kamp? Vi var foran 1-0. Hvad skete der så? Men vi failede. Du scorede, ja. Vi failede. 3-2. 30%. Det er det værste, jeg nogensinde har set. Vi er ude nu. No pointer. Det er point of no return. Nej, det er kraftigt med klimaks, det her. Det beretter på det. Skal vi mødes i år i aften? Kan du køller og nogle cykelkæder med? Er I med? Nu! Sjovlig sang, altså. Vi kan ikke skrue ned. Skal jeg slukke, eller skal jeg bare tage den? Nej! Skal jeg bare lade den køre, eller? Godt, Magnus! You try your best, but you don't succeed. Axel, for fanden. Du kunne ikke give os 5 minutter mere, eller hvad? Axel, for helvede! Det er din skyld! Vi skal lige have 32 her, Jonas. You never try, you'll never know just what you were. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Støvring, Nibe, rundt over hele verden. Det er slut. Men nu er det slut. Starten på en ny æra, slutningen af den gamle. Ej, gå nu videre.
Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Yes! What's up? Bring me back the hard style.